Yes, så er det sidste video for i dag, og det er egentlig bare en introduktion til de opgaver, I skal lave. Der er en grund til, at det her billede, den her fil, hedder pip pip, og det er fordi, at, som jeg har sagt flere gange, jeg er meget glad for den her kommaform. Man kan bruge den til rigtig mange forskellige ting, og den kan lynhurtigt blive til alt muligt. Indtil videre har vi bare set, at den kunne blive til en paryk eller noget hår. Men den kan også lynhurtigt blive til en fugl. Det er jo egentlig den samme kommaform, lidt ændret. Og den kan også blive til en hval, hvis man bruger nogle af de andre tools, der er blevet brugt. Og det her er jo også kommaformen. Men som sagt, første opgave det bliver at lave en fugleillustration. I må læse mere i opgaveteksten. Og den næste opgave bliver at lave en så perfekt kopi du kan af det her billede. Og det her billede det bruger stort set alle de tools I har lært indtil nu. Og det kommer nok til at tage noget tid. Specielt er solen nok lidt vanskelig at lave. Og det med at få hvalen halvvejs ned under vandet er også relativt vanskeligt. Som sagt, jeg har brugt stort set alle de tools, I har lært, og det er en vanskelig opgave, så I må påregne at bruge en god del tid. Jeg har egentlig ikke lyst til at vise jer præcis, hvordan I skal gå frem. Jeg synes, I har fået så meget, I har set så meget video, og I har lært så mange tools, at nu er det på tide, at I begynder at bruge jeres fantasi. Og det er fordi, at hvis I ikke lærer at gennemskue, hvad for nogle tools I skal bruge til hvad nu, så kommer I heller ikke til at lære det. Men det her er altså dagens største opgave, og den her er også grunden til, at I har så få opgaver i dag. Men læs mere i opgaveteksten. Ha' det bare.